hvor lille. Jeg ved, hvordan dværge går. Hvordan dværge går. Det er en fornærmelse, Fie. Ja, det går rigtig godt. Jeg er imponeret over, at de kan gå. Det var sådan set også knæ, de kan bruge det der. Der er tæerne, eller? Det er sådan set også knæ. Det går her godt, det. Run, bitch, run! Hvor det godt. Der er en pose eller noget. Okay, der var det her klar. Det kan du sgu da ikke. Det kunne du. Ja. Jeg giver high five til ham der. Der er meget fart på, Fie. Det er bedst virkelig bare. Han er